Hvis man strikker top-down, er det vigtigt, at man tænker på, når man skal lukke en ribkant af, at den bliver elastisk, så den ikke bliver for stram i selve aflukningskanten. Og det kan man gøre ved ligesom at lave en ekstra maske, mens man lukker af. Jeg strikker først 2 masker, og her lukker jeg så helt almindeligt af. Så går jeg hen og strikker min vrang, og så laver jeg en slå om maske. Og så tager jeg først min ene vrangmaske. Jeg lukker den ligesom af oven på min slå om maske. Og bagefter lukker jeg den anden maske af. Og så strikker jeg en vrang til og lukker den helt almindeligt af. Det vil sige, at jeg laver kun den her slå om maske en gang i vrangmaskerne. Jeg slår om og lukker af, som om at jeg havde en ekstra maske. Og så lukker jeg den almindeligt af med den før. Det giver, som man kan se her, at man ligesom får en mervidde i kanten. Og det gør, at den bliver mere elastisk og videre i aflukningen. Hvis man synes, at det er for let med én gang, så kan man gøre det 2 gange. Det vil sige, først laver jeg en slå om her, lukker af og lukker den her over. Strikker den anden vrang, slår om og lukker af og tager over. Så får man en ekstra igen. Og så kan man så vurdere, om man synes, man skal have 1 eller 2 ekstra. Og her kan man så se, at den faktisk er blevet videre og ikke for stram i selve aflukningskanten. Og det er jo det, der er formålet med det.